Nej. Må vi se din muller her? Må vi høre en sang? Mille er lavere end din far. Så stemmer jeg kraften. Jeg er der med. Kom. Det skal være noget sjovt. Kom, gæstring på. Kom, gæstring på. Nej. Jamen, så lad være. For helvede. Okay, vi stopper. Stopper, eller? Nu. Kom med mig. Så får du en toffifee. Nej, ikke som toffifee. Jeg vil hjem til min mor. Det er så godt med toffifee. Så godt med toffifee. Toffifee. Det er dig, der godt kan lide små nødder.